Siger du? Nej, gør nummer 2. Kan du ikke se den sidste passing? Stærk kørt. Tak for kampen. Tak. Og du nåede ham alligevel. Ja, blev du lige irriteret på mig, der kort? Nej, det var jeg ramte lige nytter. Ja, okay. Nej, men det kunne være, du sad sådan der med armen, men nu skulle jeg... Nej, overhovedet ikke. Det var, okay. Det var mere mig selv, der ja. Også i undskyld. Nå ja, der var sgu ikke noget undskyld. Det er stærkt kørt.